Folk spørger tit mig, hvordan kan det være, at boligpriserne bliver ved med at stige? Og det er egentlig et rigtig godt spørgsmål, når man kigger på, hvordan renten har udviklet sig opad. Men det, der egentlig er forklaringen, er, at da vi oplevede Ruslands invasion af Ukraine tilbage i februar 2022, der havde vi jo et boligmarked, som reelt var all-time high. Renterne var ekstremt lave, 0,5-1% fast rente i 30 år. Ekstremt billigt. Så kom krigen i Ukraine. Så skete der jo en masse på fødevarene, der steg, gaspriser steg, benzin steg, renterne steg eksplosivt. Og så blev køberne væk fra markedet. Rigtig mange af de købere, som egentlig havde lyst til at købe bolig der, de trak sig ind tilbage i busken og tænkte, lad os lige se tiden an. Vi må se, hvad der sker. Så i faktisk et år fra Ruslands invasion af Ukraine i februar 2022 og frem til starten af 2023, der skete ikke noget som helst på boligmarkedet. Det var stilstand, og priserne tordnede nedad. Det, der blev solgt, det var dødsboer og ting, hvor der var sælgerne var tvunget til at sælge af andre forhold i livet, ikke? Det, der så er sket efterfølgende, er jo, at de folk, som egentlig havde behov for at købe, men ikke turde købe, fordi verden var usikker, de er nu kommet tilbage på markedet. Og det vil sige, at der har været et ophobet behov for at købe ny bolig, som nu bliver udløst. Og det vil sige, at der er fuld knald på priserne. Så hvis du går og overvejer at sælge din bolig, Glostrup, Brøndby, Albertslund, hvor jeg har med markedet at gøre, så er det et rigtig godt tidspunkt lige nu. Så jeg håber, du har lyst til at kontakte os, hvis du har lyst til en uforpligtende snak omkring køb og salg af fast ejendom i Glostrup, Brøndby eller Albertslund. Ha' det godt.